Hvad så, folkens? Nu står vi endelig her i biografen, og vi har Magnus med. Ja. Ja, vi skal ind og se Jurassic World, hedder den. Undskyld, min finger var i vejen. Men vi skal simpelthen ind og se den, og vi er i gang med at gå op ad trappen heroppe. Så ja. Men ja, vi går op nu. Så ja, vi ses bare derinde. Og det er den her film, vi skal ind og se. Jurassic World. Den er voldervild. Ja, nu står vi lige uden for biografen her, men vi har ikke været ind og se den nu, men det er fordi, det er lidt varmt. Så, men Magnus, vi skal jo snart til at stille os nogle spørgsmål, når det er, vi kommer ind med vores popcorn. Men når det er, vi skal stille os nogle spørgsmål, det gør vi til sidst, når vi lige har fået popcorn og alt det der. Men vi ses. Men lige nu har vi lige fået 3D-brillerne, fordi vi skal nemlig ind og se den 3D. Og det er jo faktisk sjovt, fordi jeg har vist den. Nu kan vi se den. Og det var den her film, vi var inde og se sidste gang. Ja. Men vi ses lige om lidt, Jusuf. Så nu står vi inde her ved slækket her. Dejligt slæk. Nå, vi går lige over til Magnus. Hvad så, Magnus? Så? Er det fedt? Ja, jeg også gerne være med på den der video der. Nej. Hvor fanden er du henne? Det er min moster, det her. Det er bare min moster. Ej, du vil gerne være med, Charlotte. Er det fedt? Det er totalt fedt, jeg glæder over. Det er min moster, det her. Ja, det er Moster Charlotte. Moster Charlotte. Ej, vi glæder os totalt. Mor, kom nu med. Kom nu med, mor. Kom. Det er lige meget. Det er lige meget, I må gerne komme med. Forældre. Det Emil, sluk nu, fordi du skal tale noget. ja, jeg skal nok slukke. Men vi ses indtil der, Jusuf. Hej. Sådan der. Så er vi inde i salen, hvor vi skal se Jurassic World. Og vi sidder bare et mega godt sted på den kig. Det er et mega godt sted, det her. Ja. Og Charlotte sidder heroppe. Moster. Og min mor sidder lige her. Ja, smoothie. Sådan der. Men ja, jeg har i hvert fald fået slik. Og det har Magnus også. Han har fået slik og popcorn. Og min popcorn er her. Hvis I lige kan se det. Jeg kan ikke se det så meget, fordi det er så mørkt. Og så min sodavand, den her. Og der har jeg prøvet Pepsi Max, Fax Kondi og hvad det hedder, appelsinvand og sådan noget i. Men jeg bliver nødt til at stoppe nu, Jusuf, fordi vi skal se filmen og alt det der. Men jeg optager, når det er, vi kommer ud. Så skal jeg nok sige hvordan filmen er. Men Magnus, hvad det hedder, hvad handler Jurassic World om? Kraver. Nej, det hedder dinosaurer. Og det er dyr for 100 år, millioner år siden. Okay. Men nej, du skal lige spørge mig. Men og nu skal han så lige spørge mig. Ja. Hvad synes du, hvad tror du, der kommer til at ske i filmen? Jamen, jeg tror, der kommer til at ske en masse action og drama og sådan noget. Ja, Nå, det er bare lidt reklamer. Men ja, vi ses. ja. Så er vi kommet ud for biografen af. Ja, Den var super god. Den kan helt klart anbefales. Ja. Jeg sad bare sådan, jeg fik bare et chok, og hver gang der kom noget spændende, så sad jeg bare sådan her. Det var så fucking... Det var både gyselig, actionfuld og drama. Ja, og sygt, det var god, mand. Jeg går lige til slutningen, og jeg må ikke snippe, hvis I skal se den. Men den kan godt anbefales. Jeg giver den 1 million stjerner. Ja, 1-2 millioner, så vil jeg give den Men jeg 400. synes, I skal gå ind og se den. Jeg kan godt anmelde den. Jeg synes, I skal gå ind og se den. Ja. Hey mor, hvordan var filmen? Kan du sige noget om den?
Kom nu, mand. Så god synes jeg heller ikke, den var. Jeg var i hvert fald i søvn. Jeg synes, det var bedre end Jurassic Park. Den kommer med det samme. Men ja, Men hvis I er i gang med næste gang hvis vi måske kommer her i biografen, så skal vi nok få at se, hvad for en film vi så skal se. Men ja. Men tak for alt. Jeg håber, I kunne lide den her video, og hvis I godt kunne lide den her video, og I gerne vil se mere af det her, så må I gerne give et like og kommentere og subscribe både til Magnus' kanal og min kanal. Vi ses YouTube. Hej hej.